rekord for dagligt antal smittede med over 400.000 registrerede smittede på et døgn. Og myndighederne har svært ved at følge med de mange smittede. Du ser ikke, hvad vi kan lære, men prosesserne har kan ikke lide. Så går det på russet, eller hvad? Situationen er nu blevet så alvorlig, at stifteren af den danske nødhjælpsorganisation Gadens Børn selv tager til Indien. Det gør hun, fordi arbejdet med at hjælpe børn i Kolkata er blevet så besværligt gjort af corona, at hun er nødt til at være tættere på sine 4 danske og 55 indiske medarbejdere. Jeg tager til Indien, fordi at, jeg har en NGO dernede, hvor at vi hjælper gadebørn, som bor i slummen og frustrationen med undervisning, skoletilbud, mad, sundhedspleje og ja, det er jeg nemlig altså, som de har på gaden. Vi har 55 indiske ansatte, vi har 4 danskere, der er udstationeret i Kolkata. Og vi, jeg kan ikke bare sidde her som stifter og være herhjemme og i sikkerhed, mens de står ude i kampen sæde, hvis man kan sige der. Så jeg skal ned og hjælpe, og vi skal guide, vi skal planlægge, hvordan vi kommer igennem og alt det her. Lige der begynder rigtig at kunne mærke af corona. Corona er den indstreder. Og så når det bliver værre, som det gør, og det bliver ligesom piker i midten af maj, så bliver der mangel på mad, der bliver mangel på medicin, der bliver mangel på behandlinger. Og sidste år, der var vi fuldstændig desperat, fordi at priserne stiger, der er lockdown, folk mister deres arbejde, det vi har. De har slet ikke nogen indsigt, og de er overladt til sig selv. De begynder at se stille og roligt, at byen er ved at lukke ned, men det begynder at være mangel på mad. Jeg er selvfølgelig nervøs. Det er jeg, og smittetallet, de er ekstremt høje. Og meget mere voldsomt, fornemmer jeg, end det var sidste år. Så jo, det er jeg, men vi passer også på. Vi tager vores forholdsregler, og vi bruger de værnemidler, vi skal. Så godmorgen til Freddy Svane, Danmarks ambassadør i Indien. Hvor presset er situationen i Indien? Jamen, den er jo lige så presset, som den var i går og i forgårs for en uge siden. Og jeg tror resten også, at det bliver værre de kommende dage, fordi hele smitten bevæger sig hen over det indiske subkontinent, så derfor vil vi se et stærkt stigende antal smittede. Men Indien har jo selv vaccinefremstilling. Hjælper det ikke? Jo, det gør det. Og det er også rigtigt, de har verdens største vaccineproduktion. Men de har altså også 1,3 milliarder mennesker. Og nu har man her til morgen, det sidste tal, jeg har, nu har man vaccineret næsten 158 millioner mennesker. Det er jo et enormt tal. Men det er jo et lille tal, når man tager det ind i den store sammenhæng. Så det er et kæmpe problem, og det lader sig jo ikke bare lige løse fra den ene dag til den anden. Hvor stramme restriktioner er I pålagt? Ja, nu her i Delhi, hvor jeg sidder, der har vi fået forlænget udgangsforbud med en ekstra uge. Og jeg ser det samme sprede sig over resten af Indien, og nogle delstater lukker helt ned. Jeg tror faktisk, det er en af måderne at stoppe den her voldsomme og eksplosive smittestigning. Det er den eneste vej. Så det er en måde. Hvad ser du ellers for dig, der skal til for, at situationen kan bedres? Jamen, så er der to andre ting. Det ene talte vi om før, nemlig vaccination. Og det ruller man ud af her. 1. maj åbner man op for, at alle fra 18 år op efter kan blive vaccineret. Det kræver selvfølgelig meget, meget store vaccinationsprogrammer og mange doser, og det man være at bruge. Den sidste del, som også er meget, meget vigtig, som mange måske har overset og glemt, det er at bruge de her almene ord, som vi kender med maske, afstand og den slags ting for håndvask. Og det tror jeg, at mange har lært, det er i hvert fald noget, man selv kan gøre. Og er der nogle udfordringer i forhold til at udrulle vaccinationsprogrammet? Altså jeg tænker på i forhold til at få kontakt til folk uden for de store byer. Jamen det kræver jo en voldsom infrastruktur. Men jeg synes man også, når jeg kigger på udrulningsplanen og hvor mange centre og hvem der nu kan give vaccinationer, så synes jeg faktisk, at man gør, hvad man kan. Man skal jo ikke være blind for, at det er en kæmpe, kæmpe udfordring, som kræver mange, mange ressourcer. Der er international hjælp på vej fra USA og fra Rusland, og lige nu er man også ved at pulje sammen i EU. Kan det afhjælpe lidt?
det er klart, at inderne har behov for rigtig, rigtig mange ting, og derfor er det jo glædeligt at se, at så mange sender de ønskede ting ind. Det kan være ildudstyr, det kan også være medicin, og amerikanerne også begyndt at tale om vacciner, så det er jo en rigtig, rigtig god ting. Det helt store problem er selvfølgelig at få det fordelt rigtigt i Indien, og der er meget allerede i Indien. Der er også mange ting, der bliver fløjet ind fra hele verden, men at få det fordelt til det rigtige i stedet for det rigtige tidspunkt, det kræver en kæmpe indsats. Det hjælper vi også til det hjemme. Så hvad taler man om i forhold til den bølge, der er i gang endnu? Hvornår forventer man, at man er forbi den? Ja, det er jo et godt spørgsmål. De fleste bud gælder bare i retning af det i midten af maj, hvad det her i Kællingen, så skulle det begynde at gå nedad. Og hvis man skal være lidt optimistisk, så som jeg har sagt før, så må man kigge lidt på tallene i Mumbai, her hvor det hele startede. Og der kan man se, at tallene hver dag er på vej ganske drastisk nedad. Og det kunne jo give et håb om, at hvis man følger de her regler herunder også med nedlukning og containment, jamen så kan man komme rigtig, rigtig langt. Så det håber vi, men det er klart, det vil sprede sig til andre delstater, og den sidste delstat vil være Vestbengalen, hvor der bor rigtig, rigtig mange mennesker, 100 millioner. Og der må vi så se, om man kan håndtere det. Og det er ligesom det blev sagt fra en gode, jamen så er der mange problemer. Det vil også være Vestbengalen. Mange tak skal du have, Frits Svane, Danmarks ambassadør i Indien. Og jeg kan tilføje, at flere lande allerede har sendt nødhjælp til Indien. Røde Kors i Danmark vurderer, at der skal omkring 100 millioner kroner til nu og her for at hjælpe på coronasituationen.